Er du klar til kamp? Jeg er fuldt klar, og jeg glæder mig rigtig meget til, om vi vinder, eller om vi taber. Jeg elsker fodbold. Det er verdens bedste sport. Scorer du? Jeg tror, jeg kommer til at lægge op til mål, men hvis jeg er heldig, så ja, så scorer jeg. Jeg træner 2 gange om ugen, og så en kamp. Så jeg er lidt ligeglad med, om vi vinder. Jeg vil bare gerne spille en god kamp. Hvad er det, vi skal gøre? Hvad er det, vi skal tænke på? Og gøre vores bedste. Jeg tager Hannibal! Hannibal ud i siden! Verdens bedste sport. Jeg elsker fodbold. Ja, kom nu, Jule! Ja, herude!